Klokken er 10, så vi vil gerne sige god formiddag og velkommen til det her webinar om DIX og de foreløbige erfaringer, vi har gjort os med DIX. Vi blev lige ringet op af en kunde her, som er planlagt at deltage i webinaret, som havde nogle tekniske problemer. Så hvis der er nogen, der har nogle kolleger derude, der sidder med tekniske problemer, så må jeg godt lige skrive i chatten, og så kan vi prøve at afhjælpe det. Hvis man ikke kan komme ind på webinaret, så kan man jo gode grunde ikke skrive i chat, men hvis jeg har kendskab til noget, så giver jeg lige et præg på chat. Dagens webinar er et samarbejde med Dansk Industri og os, Clearview Trade. Vi har Lars med fra Dansk Industri, som vil præsentere sig selv og Dansk Industri lige om lidt. Kan vi ja. Jeg har lige noget støj i baggrunden her, så vi får det muted. Og det var det. Undskyld, tilbage her. Ja, så Lars, som sagt, for Dansk Industri vil præsentere sig selv og Dansk Industri lige om et øjeblik. Til højre for mig sidder Camilla, og så er vi flankeret af Ole, som hjælper med teknikken. Vi kommer til at køre det som en dialog mellem Camilla og jeg. Det her webinar, det har vi gode erfaringer med. Det giver lidt mere dynamik, det giver lidt mere liv. Agendaen for i dag er, vi vil sige velkommen og give en kort introduktion. Så vil vi gennemgå, hvad vi har lært her de første par uger efter DIX er gået live. Så vil vi vise den løsning, vi har udviklet, hvor man kan lave både DIX og certifikatdatabase-system, eller certifikatdatabase-certifikater, det er svært ord, i samme system. Og en foreløbig evaluering af DIX-systemet vil lige komme omkring, hvad er det for nogle certifikater, der er med i de første bølger, hvordan I skal forholde jer til DIX som fødevareeksportør, og så har vi et opsamlingspunkt til sidst med i øvrigt. Så med disse ord, så vil jeg give ordet til Lars fra Dansk Industri Fødevare. Ja, tak Morten. Ja, som sagt, jeg hedder Lars Søfting og sidder i Dansk Industri Fødevare, hvor jeg blandt andet arbejder med eksport. Og jeg vil gerne sige tak til Morten og Clearview Trade for at holde det her webinar sammen med os, og vi har jo været med til at slå på trommen for det. Vi har fået ret mange deltagere, det er vi selvfølgelig meget glade for. 3 ord om, hvordan vi arbejder med eksportidé i fødevare. Det kan inddeles i 3 overskrifter. Der er den politiske del. Det kan for eksempel være, at vi arbejder for at sikre tilstrækkelige ressourcer til Fødevarestyrelsens eksportarbejde. Det er noget, der kniber i øjeblikket, kan jeg godt afsløre, uden at skal komme nærmere ind på det ved denne her lejlighed. Så er der den mere markedsbaserede del af det, hvor vi arrangerer eksportfremstød og tager med virksomheder ud på markedet. Og så er der den mere tekniske side af sagen, som DIX jo er et godt eksempel på. Og netop i forhold til certifikatdelen, så har vi jo et rigtig godt samarbejde med Clearview Trade, og har haft det i noget tid efterhånden. Og det er vores opfattelse, at Clearview Trade er meget kompetente på det her område, og vi henviser der også nogle af vores medlemmer til at tage fat i Clearview Trade, fordi vi vurderer, at I har nogle ydelser, de kan have gavn af. Og specifikt på DIX, så er der nok ikke nogen, der har mere styr på det end Clearview Trade, så jeg vil sige, jeg ser også frem til at høre Morten og Camilla give os et brush op på, hvor langt eller hvordan vi er kommet for land på den del af det. Og det var sådan set ordene fra min side, så vi kan komme i gang med det handler om i dag. Tak for ordet. Tak for det. Så vil jeg lige gribe bolden, og så vil jeg også sige, jeg synes også, vi har et rigtig godt samarbejde. For os har det været vigtigt at samarbejde med jer og de andre erhvervsorganisationer i forhold til at forsøge at påvirke Fødevarestyrelsen i tilblivelsen af DIX. Der er helt klart nogle ting, vi godt kunne tænke os var anderledes med DIX, men vi har også fået nogle små sejre, og det skyldes det samarbejde, vi har med jer og de andre interesseorganisationer og de store eksportvirksomheder. Så vi har fået flyttet nogle ting, men der er helt klart også nogle ting, som vi godt kunne tænke os var anderledes. Bare lige kort om os. Vi har en digital platform, der digitaliserer dansk eksport, og det vil sige, at man kan
lave alle sine eksportprocesser og eksportdokumenter på vores platform. Det er bookinger, det er dokumenter, det er certifikater, det er told og så videre. Så man kan ikke få understøttet og digitaliseret til eksportflow. Og i den forbindelse arbejder vi så også med fødevareeksportcertifikater, og det er det, vi skal tale om i dag. Vi anslår, at ca. 40% af de danske fødevare- og sundhedscertifikater bliver oprettet på vores platform og printet. Via vores platform, via vores forskellige services. Og derfor så har vi gennem tiden haft nogle fødevarecertifikater gennem hænderne. Vi har en del erfaring med, kan man sige, praktisk erfaring med samarbejde med Fødevarestyrelsen, og det er også noget af det, vi vil prøve at spille på banen i dag. Som måske også lige antydet før, så er der nogle ting, vi forholder os kritisk overfor i forhold til DICS. Men jeg vil sige, generelt så arbejder vi både for og med digitalisering af dansk eksport, og vi synes jo også, at DICS i det henseende er et skridt i den rigtige retning. Vi får digitaliseret noget. Bevares, der var nogle ting, man måske skulle gøre anderledes, men vi får digitaliseret, og vi bevæger os i den rigtige retning. Og vi skal også lige huske på, at endemålet på DICS er, at man som dansk eksportør kan udveksle digitale certifikater med modtagerlandet. Det er vi nok et stykke fra. Vi snakker nok om 3-4-5 år ude i fremtiden, inden at man kan lave et fuldstændigt digitalt certifikat. Som det er med DICS nu, så skal det printes. Man opretter et digitalt certifikat på DICS-platformen på den ene eller på den anden måde, og så er det Fødevarestyrelsen, der printer et fysisk certifikat. På sigt vil man i stedet for printecertifikatet så kunne udveksle certifikatet med tredje land, og på den måde vil papiret forsvinde. Så man kan sige, det er jo en digitaliseringsrejse, og på den måde så er vi jo som udgangspunkt positive over for det. Og det er jo bare lidt vigtigt at få sagt her fra starten, hvis vi kommer til at give DICS nogle knubbede ord, så er det ikke fordi, vi er modstandere af digitalisering. Vi synes, det er et skridt i den rigtige retning. Og det er jo bare lige den baggrund, vi godt lige vil have med. Så vil jeg sige, hvis I har nogle spørgsmål, så brug chatten. Vi har Ole, der hjælper os med at holde øje med den. Ræk hånden op eller skriv et spørgsmål. Begge dele er I velkomne til at gøre. Og med den indledning, så tænker jeg, at vi skal kaste os ud i det. DICS er i luften. DICS gik i luften den 28. februar. De første erfaringer, vi har med DICS. Ja, man kan sige, at vi har et stort problem. Omkring digitale fuldmagter, det kan være det gode uddybe det, Camilla. Ja, da vi så frem i, at der var hul igennem på DICS, så skulle vi jo også sætte de første certifikater ind. Og der bliver vi desværre meget, meget hurtigt mødt af, at fuldmagterne ikke er godkendt. Hvilket vi jo er lidt forundret over, eftersom at fuldmagterne de var sendt ind jævnfør den guideline, vi har fået fra Fødevarestyrelsen. Det viser sig så, at der simpelthen ligger et problem inde bagved, som gør, at de her fuldmagter de egentlig bliver blokket over på DICS-siden. Så der ligger en stor bug, kan man godt sige, hos IBM, som er leverandør af DICS-platformen til Fødevarestyrelsen. Så hvornår vi får hul igennem, ved vi ikke, fordi det ligger over hos en tredjepart. Man kan sige, at du kan logge ind i DICS, vi kan udfylde alt manuelt, men i forhold til at sende via API'en, som der jo sker hos os, jamen, så er der en blokker der, som vi presser på, og det gør vi jo sammen med de kunder, som vi er gået i luften med, for at finde en løsning på hurtigst muligt. Camilla, nu har jeg jo ikke sådan været involveret i den del af det, men jeg har jo sådan været involveret i DICS-projektet. Men ikke i den tekniske del her. Jeg har jo lidt haft en fornemmelse af, at API'et og det, der hedder masseindlæsning, er blevet nedprioriteret. Er det på spil her? Eller hvad? Det tror jeg roligt, man kan sige. Jeg tror ikke, det er noget, de har fokuseret på. Jeg tror heller ikke, der er mange kunder, der er enkeltstående, som selv laver eller bygger en integration over mod Fødevarestyrelsen, fordi det er et stort arbejde. Og det er jo også det arbejde, vi har valgt at tage på os for kunderne for at hjælpe dem. Så vi bygger en engangsintegration, der ligesom dækker jer alle sammen. Det vil sige, når vi har lavet den her integration her, jamen, så kan alle gøre brug af den, så man ikke selv skal vedligeholde og oprette den her integration selv.
det gør jo så desværre også, at vi heller ikke har opdaget det her, før man rent faktisk har nogle kunder at gå i luften med. Derudover så valgte Fødevarestyrelsen også at lukke ned for platformen 14 dage op til Go Live. Så vi fik faktisk først adgang den 28. igen i produktionen. Så vi har været lidt tidspresset på den front. Okay. Og er der nogen udsigt, ved vi, hvornår det her bliver løst? Det ved vi ikke noget om, nej. Vi presser det bedste, vi har lært, kan man sige. Jeg var i dialog med dem sidst i fredag eftermiddag, hvor de siger, at der ligger en hestesag over hos IBM. Okay. Ja. Yes. Men det er selvfølgelig super ærgerligt at stå her 14 dage efter, 18 dage efter gå live, og have et kritisk fejl, som ikke er blevet løst endnu. Vi ved, at det virker, og vi ved, at det er det her, der blokerer for, at vi kan komme videre. Jeg kan jo lige tilføje, at vi har selv fået certifikater igennem via, kan man sige, en form for en bagdør. Så vi ved, at det virker, vi ved, at vi kan få dem ind, og de kan blive behandlet og godkendt af Fødevarestyrelsen. Det er den her funktion her med, at vi kan få lov at sende på vegne af kunderne, som skal være på plads. Ja, der arbejdes på det, så lad os parkere den der, og så prøve at gå lidt videre her, og så sige, at nu, som sagt, så håndterer vi jo rigtig mange fødevarecertifikater, og derfor så er vi også i tæt dialog med Fødevarestyrelsen, og har fået nogle praktiske retningslinjer fra certifikatvagten i vejen, som stemmer overens med det, vi også har hørt i implementeringsforløbet, som efter min opfattelse måske ikke har været sådan tydeligt kommunikeret, men vi kan se, at det er rent faktisk det, der sker nu. Det her med scan af certifikater har i hvert fald set, som jeg har oplevet det, ikke været sådan ret. Der har Fødevarestyrelsen ikke været så tydelig omkring det. Men det vi får at vide nu, det er, at Fødevarestyrelsen scanner ikke certifikater, så virksomhederne kan se dem kun i særlige tilfælde. Og det vil sige, hvis det skal med bilen, eller hvis det er en haster. Men ellers så gør det til udgangspunktet, at det gør de ikke. Det er korrekt. Yes. Og her skal I jo så være opmærksom på, at I mister jeres online arkiv, hvis ikke selv I sørger for at tage en scanning af dem, inden I skyder afsted til jeres kunder. Så er I tilbage til, at I skal opbevare et fysisk kopi af certifikatet. Nu kommer jeg til at tænke på, hvordan er det egentlig med det her med logbog og så videre. Jeg ved, at Fødevarestyrelsen har opdateret systemet, men kan det gøre det ud for logbog? I forhold til logbogen og behandling af certifikater, så ja, fordi de påtager sig ansvaret for selv at håndtere papiret, okay, som jo egentlig er det, du skal føre logbog over. Så kan man sige, så er der logbogen omkring de udstedte certifikater, som jo lige pludselig vil pålægge hos jer selv. Og I som personer eller som virksomheder er ikke godkendt som online arkiv, som for eksempel det jo er. Det vil sige, det er ikke nok, at I tager et scannet kopi og gemmer på et lokalt drev eller på et SharePoint. Det vil ikke være acceptabelt jævnfør deres log og opbevare det på den måde. Så I skal enten have det i KnivView, som er certificeret godkendt, eller I skal have en printet version af kopien af certifikat, Så vi er lidt tilbage til den gamle version, I måske kendte før. Dem er i hvert fald, der benyttede KnivView, hvor man skulle have et arkiv bag sig med de godkendte certifikater. Det vil sige, at vi har en situation, hvor Fødevarestyrelsen printer, de scanner ikke som udgangspunkt, og man skal så afhente de fysiske certifikater hos Fødevarestyrelsen, eller man kan få dem sendt. Yes. Og det er jo også langt hen ad vejen, som de har meldt ud i implementeringsforløbet. Jeg tror for mig, det der ikke har været tydeligt, det har været den her omkring scannede certifikater, hvor jeg har oplevet, at de har været lidt frem og tilbage, men vi ser nu, at de kommer ikke til at scanne. Og man kan sige, at den næste behandlingstid for DIC-certifikater, den er den samme, som den er for de almindelige certifikatdatabase-certifikater. Og som Lars også lige var inde på sin indledning, så i hvert fald det vi hører, det er, at der kommer ikke flere indsatte i Fødevarestyrelsen. Så du har sådan lidt, de skal jo lave noget mere nu. De har det samme ansatte, så klubben forventer måske, at det kommer til at tage længere tid. Jeg har svært ved at se, at de skal gå over i deadline, som de gerne vil. Vi har folk siddende fuldtid til at sidde og behandle certifikater, og selve den her printproces og sørge for, at det kommer rigtigt ud på papir og så videre,
det virker måske som en bagatel, men det er det bestemt ikke. Det tror jeg også, dem af jer, der har kontakt til Gitte nede i Vejen, kan skrive under på, at hun gør en stor indsats der. Hvis vi så tænker frem i, at den indsats den bliver lagt over hos Fødevarestyrelsen, og de skal egentlig forholde sig til den opgave selv, samtidig med, at de sidder og gør det, de gør i dag, uden at få ekstra ansatte. Så kan jeg ikke rigtig forestille mig, at det ikke vil komme til at give nogle udfordringer. Og så taler vi lidt ind i det næste punkt dernede, hvor jeg også tænker, de har sagt, de håber, at de kan levere et print til os, som eksportør hvis vi sender den kl. 12. Men igen, når vi ikke ved, hvordan deres arbejde kommer til at blive, jamen så vil de ikke gå ud på bloggen for det, men de garanterer ikke, at du har certifikatet samme dag. Og det er klart, hvis de bliver overbebyrdet af en hel masse ekstra opgaver, jamen så vil det jo også bare blive rullet videre frem. Ja, kom med et spørgsmål. Ja. Hvis I kan tage den op, eller så kan Ja, det kan Jeg kan tage den frem her. Godt, du har den. Skal vi som forwarder, der bruger jer til at lave certifikater for kunder, have en kopi af originaler liggende? Det var faktisk et godt spørgsmål. Både jer, men også kunden bør jævnføre jeres tilsyn ved Fødevarestyrelsen have en kopi. Ja. Der har vi lige sådan en erfaringsopsamling her. Det vi kan se, det er, at langt de fleste DIX-certifikater bliver hentet med QR-koden. Han har uddybende. Ja. Rasmus, han lige rækker hånden op. Det er rigtig fint. Vi åbner lige for Rasmus her. Kan I høre mig? Ja, det kan vi. Yes. Jamen hvis vi så har en kunde, vi har lavet et certifikat for igennem jer, sender I så en kopi til os, altså så vi ikke står i en situation, hvor der skal en original forbi os først, før vi så kan sende den videre til kunden? Altså som det er i dag, der sørger vi jo for, at der ligger en indscannet kopi. Nu taler vi på den gamle version. Vi har jo stadigvæk ikke gjort os helt konkrete erfaringer på Dixen endnu. Men som det er i dag, der sørger vi jo for, at umiddelbart efter certifikatet det er godkendt, så ligger der en indscannet version inde under dokumentet inde på platformen. Der kan du så som kunde eller som forwarder trække den ud, gøre hvad der nu er nødvendigt, og eventuelt sende den til din kunde, som er eksportøren. Og så kan I skyde det originale dokument afsted med varen. Okay, jamen det kan godt være, at jeg misforstår så det, I skriver det her med, at Fødevarestyrelsen ikke scanner certifikaterne, så vi kan se dem. Jeg ved ikke, om jeg misforstår det så, fordi hvis de ikke scanner det, så kan I vel heller ikke se det og lægge det op til os. Det kan godt være, der er et eller andet, jeg misforstår her. Nej, men det er fordi, at hvis du sender dit certifikat via Dix, også som det er i det. Lad os sige, at du logger ind på Dix helt plain uden om Clearview. Jamen så har du jo et listview, som faktisk minder lidt i stil med Clearview-platformen. I dag der er du vant til, at du ser dit certifikat helt umiddelbart efter det er godkendt. Det gør Fødevarestyrelsen ikke. Det vil sige, at du må ikke sidde med en forventning om, at du kan tilgå dit certifikat via Dix. Dix er udelukkende en envejs, det vil sige, at du sidder som anmoder og taster dine data derinde, og så får du dokumentet retur fysisk. Okay. Det vi tænker ind i med vores håndtering af Dix, jamen det er, at du stadigvæk har det liggende logget inde i Clearview, så du sidder egentlig som behandler faktisk og arbejder inde i Clearview, som du kender. Samme principper. Du sender dine data via API, som danner et certifikat over i Dix. Og dermed har du så lige pludselig en logbogslinje inde i Clearview, hvor et certifikat vil kunne blive lagt ind under. Så vi går ind og henter det fysiske Dix-certifikat, scanner det ind i vores platform, så det bliver tilgængeligt der, ligesom det er i dag. Så man kan sige, at den eneste forskel, der er fra vores side, eller den service, vi leverer, det er, at det ikke er os, der printer det længere. Men vi går stadigvæk ind til Fødevarestyrelsen og henter det og scanner det. Så det bliver tilgængeligt, både som arkiv, men også så du kan se, hvordan certifikatet faktisk ud. Det vi ikke ved lige nu, det er behandlingstid. Om den bliver den samme, som den er i dag, altså fra
I dag der går vi jo ind og afleverer et fysisk certifikat, og så ved vi, hvornår vi kan hente det igen. Nu bliver det sendt ind digitalt, så bliver det printet af Fødevarestyrelsen, og vi ved ikke helt, hvor vi lander hen med de her behandlingstider, men vores service bliver den samme. Eneste forskel er, at vi ikke printer. Modtaget. Tak for svar. Velbekomme. Jeg håber, det gjorde det mere klart, ellers må du jo endelig sige til. Så ligger der et spørgsmål fra Lone Tranholm. Så for os, der laver det gennem Clearview, vil der stadig være et scan under den pågældende forsendelse til log. Jeg fortæller om den. Ja. Ja, så længe man vælger at signe ind på det her Dix-produkt, som vi tilbyder, så ja, så vil der ligge et scannet kopi indenunder. Og jeg vil sige, at vi kommer tilbage her til, når vi kommer til at vise i løbet af vores webinar, hvordan man laver et Dix-certifikat på Clearview, og det minder til forveksling om det, man gør i dag. Ja. Var der ikke spørgsmål mere? Jeg har lige kommet et spørgsmål med, vi kan stadigvæk se, når certifikater er approved ved ja. Og ja, det ligger i API'en, at vi får svar retur på den del også. Så der går vi ind og henter status på certifikater, så I vil kunne se det inde hos os. Yes. Jeg kan se det der. Alright, der. Hvad er fordelen ved det, hvis borgeren er forpligtet til at gemme en kopi? Jamen, det kan man sige, hvis forordneren går ind via Clearview og laver det her dokument, jamen så ligger det helt på automatik, som I kender det i dag, inde i systemet. Så der er egentlig ikke nogen ændring, hverken som forordner eller som eksportør i forhold til den måde, I opererer på. Hvis I benytter Clearview, selvfølgelig. Hvis I benytter Dix, jamen, så er I nødt til at forholde jer til de retningslinjer, som Fødevarestyrelsen har omkring behandling, både dokumenter, men også hele processen omkring udfyldelsen af certifikater og efterfølgende håndtering. Fedt med alle de her spørgsmål, det er gode spørgsmål. Men jeg tænker også, at af hensyn til tid, så går vi lige hurtigt hen over det her. Det er egentlig bare en opsummering. Certifikatdatabasen, som jo fortsat vil bestå de næste vores bud 2-3 år i hvert fald, vil man også skulle lave certifikatdatabase-certifikater. Og for mange af jer vil I være i en situation, hvor I skal lave både Dix og certifikatdatabase-certifikater. Certifikatdatabasen, der printer man selv, eller vi printer på vegne af jer, lidt afhængig af hvad for et setup man har, indleverer certifikatet, får det stemplet underskrevet, og så er det godkendt der. Og så håndterer vi det derfra, eller man håndterer det selv. I Dix, som vi lige var inde på, der sender man certifikatet enten via os, eller man logger selv ind på Dix med sit NemID og opretter et digitalt certifikat, og så printer Fødevarestyrelsen. Og det er en stor forskel på certifikatdatabase og Dix. Der er stadig et fysisk certifikat, der skal håndteres, og det bliver, som vi var inde på, ikke scannet af Fødevarestyrelsen. De håndterer egentlig ikke rigtig den fysiske kopi på vegne af eksportøren, kun i en ganske særlige tilfælde. Ja, som sagt, så kommer der til at være en overgangsperiode fra certifikatdatabasen til Dix. Og vi har den første fase her på skærmen. Den startede den 28. februar og løber så frem til sommerferien. Og det er cirka 25% af certifikaterne, der er med her. Det er sådan, at når et certifikat overgår til Dix, så forsvinder det fra certifikatdatabasen. Certifikatdatabasen vil så indeholde vejledninger, men man vil ikke kunne finde certifikater i certifikatdatabasen. Der skal man så ind i Dix for at oprette det. Jeg tænker nok ja, det skal måske lige have det her med. Som sagt, 25%. Fødevarestyrelsen har taget nogle forbehold, hvis der er nogle vanskelige certifikater. Og jeg tror, der kan nok være flere, men der er nok primært 2 vanskeligheder, der kan forsinke det. Den ene, det er myndighederne i tredje land. Altså, der er jo et samarbejde med dem i forhold til at få godkendt og blive enige om layout. Den anden vanskelighed, man kan forestille sig, det er selve certifikatmodellen. Altså de data, der skal ind i certifikatet. Er der noget af det, der på en eller anden måde ikke kan lade sig gøre, eller kræver noget mere arbejde, så kan det være, at certifikatet bliver forsinket og kommer med i senere rul.
som sagt, vi tror, det kommer til at tage flere år. Vi er måske helt inde i 26, inden DIX er endelig implementeret. Hvordan det så påvirker jer og jeres forretning, det kommer lidt an på, hvad for en branche og hvad for nogle lande I eksporterer til. Så det er, webinaret lige optaget, der var lige spørgsmål, kunne jeg se. Så det afhænger som sagt af branchen og hvad for nogle lande I arbejder med. Det vi kan sige, det er generelle certifikater, altså de her OEC-certifikater og kødcertifikater, det er noget af det, der kommer sidst. Men ellers så handler det lidt om, hvad det er for nogle lande. Og der har man så valgt de lande, som er mest digitaliseringsparate, og som man har de bedste bilaterale relationer med til en start. Det vil sige, at Australien, New Zealand og USA er nogle af de første lande, der kommer med her. Nok snak. Lad os prøve at se det. Så det Camilla hun vil vise nu, det er, hvordan man kan lave et DIX-certifikat på vores platform. Yes. Her der har jeg klargjort et consignment, som er en forsendelse, også kaldt et stamdata-ark hos os. Det er stedet, hvor vi lagrer dataen, vi gerne vil genbruge til flest mulige dokumenter og flest mulig håndtering efterfølgende. Det jeg gør herfra, det er, at jeg går ned og vælger fødevarecertifikat, eller mit DIX-certifikat. På den liste vil du også have certifikat. Altså i princippet så er det et mix af de certifikater, jeg har tilgængeligt. I takt med, at DIX træder ind, jamen, så vil vi jo selvfølgelig fjerne de gamle certifikater, så I kun ser det certifikat, som er tilgængeligt for jer. Vi har en lang liste af tilgængelige certifikater i Clearview, men vælger som oftest at gå ind og tilrettelægge efter kunden, så I kun ser de certifikater, I bruger i dagligdagen. Det var kun af hensyn til demoen, du lige havde. Det var af hensyn til demoen, og det er også af hensyn til demoen, at jeg sidder på projekt 1. Fordi det jo ikke er alle certifikater, der er gået vælten endnu. Vi sidder jo og har fingrene i maskinrummet i stor stil i øjeblikket med de her certifikater her. Både i forhold til at mappe, men også at kode på certifikaterne. Så det her det er en kopi af vores produktion. Det vil sige, at der er egentlig ikke noget anderledes i det andet, at det er lidt af en sandkasse, hvor vi kan sidde og lege hjemme i. Jeg har gjort det, at jeg har udfyldt mit consignment med mit basisdata, altså hvem skal det til, og alt det her, som I allerede kender, jeg der benytter Clearview i dag. Det er også data, jeg kan kopiere. Har jeg en integration, så er det data, der vil blive ført over fra mit ERP-system. Jeg har trykket på kreere fødevarecertifikat, og jeg beklager, hvis kontrasten den kniver lidt. Men der er ikke så stor kontrast i de her DIX-certifikater. Og man har jo valgt at standardisere certifikaterne i meget stor stil. Det vil sige, at mange af DIX-certifikaterne, de ligner simpelthen hinanden. Derfor vil jeg også se, at rigtig mange af felterne er tilbage igen, fordi det hjælper ikke rigtigt at zoome, kunne jeg se. Jeg prøver lige at tage den over i en preview i stedet for, så I kan se det i lidt større format. Men det betyder, at der er rigtig mange af felterne, der er skreveret, fordi man har valgt at bruge felt I1 til I18. Det er ens på alle certifikater. Så begynder det at differentiere på tabellerne længere nede. Men ellers så er det, som I kender det i dag, den trækker den info med over, der er. Man kan sige, min afsender, min modtager. Helt som I kender det. Så det er meget hurtigt for mig at trykke kreere på certifikater. Men så I kan se, så er der mange af felterne, der er skreveret, fordi det simpelthen ikke er noget, der er relevant for den her produkttype eller det land, som vi skal sende til. Og det kan man lige så godt vente sig til allerede nu, fordi det er sådan, det bliver på alle certifikater. Så man har lavet et certifikat, hvor man så kan indeholde alt, og så betyder det, at der er mange felter, man ikke skal bruge. Præcis. Og for mange af jer, der er bekendt med OEC-certifikaterne, vil I også se, at det lugter lidt hen af det. Det er ligesom der, man prøver på at få det hen og få det standardiseret, og OEC er jo den, der dækker, det er jo de her almene certifikater, som dækker flere varetyper, men også flere lande. Går jeg ned igennem her, jamen så er der nogle ting, der er trykket med, og der er nogle enkelte ting, jeg skal forholde mig til. Noget processing plan og noget date of production. Det her det vil være nødvendigt, at jeg taster ind, fordi det ikke er med i min oprindelige datafil. Her er vi jo så i den heldige situation, at vi kan gå ind og kundetilpasse det efter jeres behov, ligesom I kender det med mange af jeres certifikater i dag.
Men hvis jeg nu havde data i fil, så ville jeg også kunne få det overført. Data i fil vil kunne overføre, ja. Så hvis jeg har det i mit ERP-system, så kan jeg godt få det med. Så kan du få det med. Godt. Så man kan sige, at der er ikke særlig meget i det her flow eller i processen, som ikke er bekendt for de af jer, der benytter ClearView i dag. Går jeg tilbage til portalen, så ser det stadigvæk også ud, som I kender det i dag. Jeg vil skulle sende hernede, helt som jeg kender det, og så går det via API'en over til Dix og ligger i listviewet, som den er godt nok lidt træls at arbejde i her. Så vil I kunne se, at certifikatet ligger her som et Dix-certifikat. Helt som I er vant til. Så egentlig så er der ikke den store omvæltning, fordi jeg vælger at benytte ClearView Trade Dix-produktet, kontra det I er vant til med gammeldags certifikatdatabase i dag. Så nu sidder nogen derude, som ikke har set vores platform eller prøvet det før. Kunne du tænke på at åbne certifikatet igen, så måske bare lige forklare ganske hurtigt, hvordan det er bygget op, og hvordan man arbejder med. Ja. Den driller lidt her, ja. Jeg tror, det er, fordi jeg er på skærmdeling. Ja. Så det er sådan, at vi trækker den information over fra mit consignment, som jeg startede med at sige. Jeg starter med at arbejde i mit stamdata-ark, fordi at hvis jeg taster min information ind her, det er jo her, den lander, hvis jeg har en integration fra mit ERP over, jamen så har jeg mulighed for ved få klik at gå ind og genbruge mine data. Det vil sige, at jeg kan lave et fødevarecertifikat, som jo selvfølgelig skal gå til Fødevarestyrelsen. Jeg kan lave mit oprindelsescertifikat og skyde det over til Dansk Industri. Jeg kan lave pakkelister, jeg kan lave CRM-fragtbrev herinde. Alle mulige andre typer dokumenter, EUR1, ATR osv. Alt sammen vil jeg kunne genbruge dataen til. Og på venstre side, der kan I se det færdige dokument, som det kommer til at se ud, når det bliver udstedt. Det mangler selvfølgelig vandmærkepapiret eller vandmærkenummeret her, men det vil jo blive påført i det øjeblik, det bliver printet. Over i højre side, der har man selve datainformationen. Det vil sige, hvis jeg klikker på mit felter herovre i venstre side, så vil jeg blive navigeret over i højre side til at udfylde. Der kommer lige et spørgsmål. Vil du prøve at lad helt tage spørgsmål, når I er færdige her. Relevant for udfyldelsen, men i hvert fald, det giver mig et nemt og hurtigt overblik over, at jeg kan løbe certifikatet ind over på venstre side og se, om der mangler data i nogle af felterne. Når jeg har konstateret, at det er udfyldt, som det skal være, jamen så kan jeg trykke send over mod Fødevarestyrelsen på det her dokument. Hvis vi, så man kan sige, her har vi, der har vi så preview til venstre og indsatsningsfelter til højre, og certifikatet bliver op. Ja. Så klikker jeg på et tomt felt over i venstre side, fordi jeg ved, at jeg må ikke sende certifikat med tomme felter på til Fødevarestyrelsen, så vil det blive afvist. Så kan jeg nemt og hurtigt løbe en egenkontrol igennem på mit materiale her, inden jeg sender det til Fødevarestyrelsen. Og hvad så, hvis jeg bruger Dix? Det er fuldstændig det samme. Altså man kan sige, at brugergrænsefladen for jer som kunder vil egentlig være det samme, uanset om man sidder og arbejder i det gammeldags eller den nye. Og den gammeldags, så siger jeg, at det er certifikatdatabasen. I vil ikke opleve, at der er en stor ændring, enten i, hvem det er, der modtager certifikatet og printer. Og nu, mit spørgsmål, det kan være, at I skal præcisere. Hvis jeg nu skulle lave det her certifikat i Dix-systemet, altså i Dix Online, hvordan vil det så forholde sig? Jamen, nu er der forhåbentlig mange af jer, der allerede har prøvet at logge ind i Dix og sørget for at få parkeret jeres brugere derinde. Hvis I klikker der igennem, så vil I se, jamen det ligger i, mener det er 7 eller 8 faner, man skal tabe sig igennem, hvor man simpelthen skal sidde og udfylde dataen. Det er rigtig, rigtig mange klik, og det er mange steder, I skal tabe ind for at udfylde dataen. Det vil sige, I har ikke det fulde overblik, som jeg vil jo påstå, at man har her på vores portal. Man har heller ikke mulighed for at trække helt så meget data med over eller genbrug af data. Så det er manuel indtastning hele vejen igennem, men man skal tabe sig igennem via faner. Og kan man få et preview ind i Dix? Man kan godt få et preview, ja.
på samme måde som her, eller hvordan fungerer det? Ja, ikke mens du udfylder på samme måde, men når du er færdig med at udfylde dine data, så kan du godt gå ind og klikke på preview, lidt ligesom vi gjorde her. Okay. Ja. Men så hopper man frem og tilbage? Så hopper du frem og tilbage med skærmbillederne, ja. Yes. Så man kan sige, at en helt stor fordel er jo her, at du kan se, mens du udfylder, så vil du kunne se previewet over i venstre side, og det vil jo selvfølgelig hele tiden opdatere sig i kraft af, at jeg sidder og ændrer dataen over i højre side. Super. Ja, jeg stiller lige skærmen igen, så kan du måske i mellemtiden lige svare på Michaels spørgsmål her. Tidshorisont for løst fuldmagtsdelen? Jeg ved det desværre ikke. Det er en opgave, som der ikke, vi ikke rigtig er herover, fordi den ligger over ved IBM, som er Fødevarestyrelsens leverandør på det her produkt her. Men vi presser på, så godt vi overhovedet kan, og har kontakt til dem dagligt. Men vi har ikke nogen... Vi har ikke noget estimat, nej. Det er ikke meget, meget glade for at give på nogle punkter, fordi det forpligter, og det er svært. Data bliver overført direkte til jer, kræver DIX en ændring på overførsel af data. Jeg tænker, du tænker ind i en dataintegration, er det korrekt? Altså fra jeres ERP over til os. Nej, godt. Nej, det vil ikke kræve nogen ændring. Når vi kommer dertil, at jeres certifikater begynder at nærme sig en deadline for, hvornår I går i luften, så kommer vi og prikker jer på skulderen. Vi har selvfølgelig også lidt vi skal snakke med omkring økonomi, fordi det kræver lidt på certifikatdelen. Det kræver ikke noget, kan man sige, på fundamentet. Så nu ved jeg, at I har dataintegration til os, og den skal I egentlig ikke pille med, men vi kommer lidt i forhold til tilpasning af certifikaterne over mod jer og mod den data, som vi modtager. Så der er ikke nogen nye informationskrav, eller ikke der er nye data, man skal med? Nej, det er der egentlig ikke. Det er der ikke. Okay. Yes. Ja, vi har været inde på det. Fødevarestyrelsen, når vi kommer til DIX, overtager print. Vi ved ikke helt endnu, hvad for nogle services vi kommer til at tilbyde. Altså, vi kommer i hvert fald til at tilbyde det her med at håndtere det fysiske certifikat. Så gå ind og hente det, få det scannet, så det bliver tilgængeligt i vores platform med det samme, så man ikke skal vente på, at man får det hjem enten med posten eller med en kurér. Fordi som sagt, så scanner Fødevarestyrelsen kun i de her særlige tilfælde. Så der ved vi i hvert fald, at der er en service, vi kommer til at tilbyde, som er relevant. Vi kommer også til at hjælpe med forsendelse af certifikaterne, fordi der har Fødevarestyrelsen den politik, at man kan sende svarkuverter til dem, eller man kan få en kurér til at hente det. Vi har en service, hvor vi går ind og henter og scanner, og så kan vi sende efter behov. Og det er sådan lidt afhængigt af, hvor mange certifikater man har, og hvor ofte man har brug for dem. Der kan jo godt være noget økonomi for nogen i, at man får dem sendt om fredagen, for eksempel. Andre har brug for at få dem hver dag. Nogle gange har man måske brug for at få det med det samme, og andre gange kan man også få det om fredagen, eksempelvis. Så der vil vi fortsat tilbyde den her service med at hente, scanne og forsende. Det kan vi se, at det er relevant, det har vi en efterspørgsel efter. Og så er vi sådan også i sådan en ventende position i forhold til at se, hvordan det her det spiller sig ud, og om der eventuelt er andre services, vi også skal tilbyde. Vi har en stor fordel, at vi ligger lige ved siden af Fødevarestyrelsen. Vi er i samme bygning som dem. Så det gør, at vi kan blive meget nemt og fleksibelt kan håndtere de her fysiske certifikater. Ja, som sagt, så har vi den her fuldmagtsproblematik, der gør, at vi har ikke sådan rigtig er kommet i gang endnu. Man kan sige, at vi har arbejdet en hel del med DIX-systemet i test, og egentlig også i deres produktionssystem. Vi har været med i en række følgegrupper, og vi har fulgt projektet, så vi har arbejdet meget med DIX, og derfor tænker vi, at vi godt kan tillade os at lave en evaluering af DIX, på trods af, at vi lige nu har nogle tekniske udfordringer. Men måske inden vi hopper til det, så kommer der et spørgsmål. Der kommer et spørgsmål. Kan man se en oversigt af steder over, hvilke certifikater der er i DIX, og hvilke der stadig er på jeres portal på den gamle måde? Og det kan du, hvis du følger Fødevarestyrelsen. De opdaterer løbende med udrullingsplan. Og udrullingsplanen er også at finde på vores hjemmeside. Ja, jeg tænker også, at vi deler den her præsentation. Ja. Og i den er der et link til
den her oversigt, som vi viste før. Og der skal man gå ind på Fødevarestyrelsens hjemmeside og holde sig opdateret. Og der står også detaljeret, hvilke certifikater, der er tale om. Men I skal være opmærksom på, at den dækker kun det hul, der er frem til og med i juni. Der har man ikke lagt sig fast på de næste bølger endnu. Hvis vi lige sådan hurtigt skal ridse op, hvad vi har at sige om DIX-systemet, baseret på vores evaluering, test og arbejde med DIX. Så skal man logge ind med NemID, og det er vigtigt, at man lige husker det, fordi der har vi set flere, der er gået i vand på den, ikke har været klar, og ikke har haft MitID klar, og dermed så kan man ikke rigtig komme i gang. Det tager cirka 15-20 minutter at lave et certifikat i DIX, og det er fordi, der er rigtig mange felter. Vi har kendskab til op til 270 felter, der skal udfyldes i et certifikat, hvis man har mange varer. Så bliver det til mange felter. Der er mange musikklik, som Camilla var inde på, så er der en del faner, man skal igennem. Og det er noget af det, der gør, at det tager lang tid at lave et DIX-certifikat, især hvis man har mange varer. Adresser kan man gemme ind i DIX, men man kan ikke gemme informationer om varer. Så man kan sige, sådan en kombination af, at man skal udfylde mange varer, informationer, og man ikke kan gemme de her informationer, betyder, at der er rigtig meget, man skal indtaste manuelt. Og så kan man kopiere nogle, men ikke alle informationer derinde, hvis man har lavet et tidligere certifikat. Så havde vi en større problematik, som nu er løst i DIX om et manglende link mellem systemet og papircertifikatet. Altså det digitale certifikat, man genererer derinde, der var ikke nogen reference mellem det, og så det printede certifikat. Det er blevet løst nu, og i oversigten over behandlede certifikater, kan man se certifikatnummeret på det printede certifikat. Vil det være muligt at lave DIX-erstatningscertifikater via TPU-portalen? Ikke i første omgang. Det er noget, vi presser på for, at det bliver muligt. Men Fødevarestyrelsen har valgt at holde muligheden for, at man kan lave erstatningscertifikater via API'et ude af DIX version 2.1. Men det er i min optik latterlige argument, at det skal være besværligt, det skal være træls, hvis man skal have et erstatningscertifikat. Så fordi hvis det bliver for nemt at lave, altså underforstået, hvis man kan lave det via API'et, så tror de, at der kommer flere erstatningscertifikater. Og for mig at se, så er den argumentation, den er helt skudt ved siden af. Der er jo ikke nogen, der ønsker at lave et erstatningscertifikat. Men det er nogle gange nødvendigt af forskellige årsager. Men det har ikke noget at gøre med, om det er nemt eller svært at lave. Jeg tror, den sande årsag er, at det er et økonomisk spørgsmål. Vi har lagt pres på for at få det med i den næste version. Om det lykkes, det ved jeg ikke. Altså, vi er også lidt tilbage til det her samarbejde, vi har med den anden dansk industri, hvor vi presser på at få nogle ting igennem, og nogle ting har vi svært ved at få igennem. Og sandheden er, at der ikke er så mange penge tilbage i DIX-kassen, så det er rigtig svært at få noget igennem. Så jeg håber, at vi kan tilbyde det på et tidspunkt, men hvornår, det ved jeg ikke. Og vi må også være realistiske at sige, at det bliver nok ikke på den her side af sommerferien, at det kommer med. Desværre. Jeg vil lige tilføje i forhold til det her med login med MitID. Selvom I ikke har nogen certifikater, der går i luften, hverken de næste uger eller næste måneder, så sørg for at få dannet det her login. I alle sammen har adgang ind i DIX. Jeg har hørt om nogen, der er voldsomt udfordret på det. Både på at få oprettet adgang, men også at få deres såkaldte core-ID, som det hedder, til at spille jer tilbage. Og det er noget med nogle anmodede adresser, der skal være på plads i forhold til CVR-nummer. Så gør jeg selv den tjeneste at få alt det her på plads og prøve at logge ind, og måske også prøve at rode lidt rundt derinde på de certifikater, der er tilgængelige, og få en fornemmelse af, hvordan DIX er at arbejde med, for det er ikke bare lige 3 klik, og så er man flyvende. Så er det spørgsmål her, hvornår forventes næste version af DIX? Ved du det? Nej, det gør jeg ikke. Nej, jeg har heller ikke hørt noget. Altså, jeg tror, at vi skal på den anden side sommerferie. De har rigtigt, altså den oversigt, vi kommer også til at vise den igen, men den oversigt, vi viste tidligere, der er der ligesom planlagt nogle bølger, som startede den 28. februar, og de kører frem til sommerferien, hvor der så er en pause og en evaluering.
Og så må vi ligesom formode, at man i den evaluering samler op og retter til og laver en næste version af DIX. Hvad der så er med i den, det ved vi ikke. Men vi håber på erstatningscertifikater, og der er også nogle andre ting, vi gerne vil have med i den her næste version. Om vi kan få det igennem, det ved jeg simpelthen ikke. Men så forventningen er, en gang efter sommerferien kommer der nok det tag på DIX. Yes. Det her billede, det holder stadigvæk. Vi hører fra vores dem vi må sige, kunder og samarbejdspartnere, at det tager mellem 15 til 20 minutter at lave et certifikat i DIX. Vi har selv testet det, sådan et like-for-like scenarie, og vi brugte 14 minutter og 19 sekunder på at lave det i DIX-portalen, altså at logge ind og lave det. Og vi bruger lige under et minut på vores egen platform. Og vi har prøvet at være, hvad kan man sige, sandfærdige og gøre det, så det vitterligt er like for like, så det ikke er sådan et salgs- og marketingstunt, men en reel benchmark. Om det så lige præcis er sådan her i alle tilfælde, det er det nok ikke, men jeg vil i hvert fald sige, at det er klart hurtigere at lave certifikaterne i vores platform, end det er at lave det inde i DIX. Ja, så synes jeg også, det er en ting, vi skal have med. Man kan sige, i forhold til erstatningscertifikater, så bliver der ikke ændret i reglerne for erstatningscertifikater. Og man kan sige noget af det, som jo er nogle af de tilfælde, hvor man ikke kan få erstatningscertifikater, og rigtig meget af det, der har noget med varer at gøre, og det er også derfor, vi synes, det er problematisk, at man ikke kan gemme og arbejde med varer, stamdata og informationer i DIX på en bedre måde, end man kan, men man skal taste rigtig meget af det. Fordi vi ved bare, at tastning, det resulterer i fejl. Man kan komme til at tage det forkert. Så bare være opmærksom på det. Samme regelsæt gælder for erstatningscertifikater i dag, som før DIX. Det kan man supplere med der. Nej, men man har fået et ekstra spørgsmål. Yes. Hvad kan man gøre, hvis man hører til Fødevarestyrelsen i Nord eller KBH i forhold til at sende certifikater ind for DIX? Fordi hvis man sidder og kigger ind i DIX i øjeblikket, så kan det faktisk godt indikere, at man frit kan vælge, den man nu lige synes, det vil være rarest at få til at udstede sit certifikat. Men det har de altså afvist inden med Fødevarestyrelsen, at sådan hænger det ikke sammen. Man skal stadigvæk søge om tilladelse til at vælge et andet kontor, end det man er tilknyttet. Har du noget indtryk af, om det er blevet lettere i takt med, at vi har fået de her nye muligheder, eller er det det samme, der gælder? I grove træk er det samme. Der er jo kommet lidt åbning for det, efter at de lukkede Odense og Korsør. Ja. Jeg tror, det hedder Fyn og Sydsjælland. Ja, der er det jo selvfølgelig været tvungne omstændigheder, men været nemmere at få igennem, at de kunne få lov at komme over til vejen. Ja. Vil vi spørgsmål mere? Yes. Kan man få pre-advice på et certifikatnummer via DIX, hvis man skal bruge det til en palleplombering inden den reelle certifikatudstedelse? Nej, det kan man ikke. Så hvad skal man så gøre? Ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål i dag. Jeg må være der svar skyldig på det, Anna-Mette, fordi det er jo noget, hvor du vil være nødt til at være i dialog med Fødevarestyrelsen på kontoret der. Jeg ved faktisk ikke, hvordan de har tænkt sig at håndtere det. Så man forestiller sig, at man skal have certifikatet først, og så må man plombere bagefter. I dag der hjælper Gitte med at sende et certifikatnummer, altså et vandmærkenummer til Anna-Mette i det øjeblik, hun skal bruge det her, så tager Gitte simpelthen papir, der ligger til side, indtil Anna-Mette er klar til at have certifikatet sendt til den, ikke? Spørgsmålet er også vel, i relation til det her, kan man lave en kladelse på et nummer? Det kan man vel ikke, man skal det være udstedt. Ja, du vil jo reelt set få et ID-nummer, transaktions-ID-nummer, end i DIX, men den vil jo ikke få et certifikatnummer. Nej, før det bliver printet. Nej. Og ID-transaktionsnummeret er ikke det samme som vandmærkenummeret. Og vandmærkenummeret, det får den ikke før det øjeblik, den bliver printet.
jeg kan lige melde lidt ind her ved siden af også. Det er fordi, der er lige en kringle mere på den her i forhold til det palleplombering. Det er, at nu har jeg en kunde op i Nordjylland, som jeg så har Fødevarestyrelsen eller certifikatvagten derop til faktisk at palleplombere. Men jeg bruger jo så jer nede i Vejen og Fødevarestyrelsen i Vejen til at få lavet selve certifikatet. Jeg ved ikke, når det så er DIX, om man så kan få de to enheder til at arbejde lidt bedre sammen også. Det er et stort spørgsmål. Ja. Jeg tænker, det er noget, vi skal sende Gitte ind og prøve at have en dialog med dem om inde i Vejen. Vi kan simpelthen ikke svare på det. Ikke med noget evidensbaseret i hvert fald. Men jeg synes, det er helt klart et vigtigt relevant spørgsmål, helt klart. Så det tager vi med videre. Vi skal nok komme tilbage til dig med det. Vi tager det med videre til Fødevarestyrelsen. Ja. Og stiller det spørgsmål i dag. Så på de spørgsmål, man kan forestille sig, at de her regioner, de arbejder bedre sammen. Altså, helt ærligt, så er vores oplevelse, at de ikke er særlig gode til at arbejde sammen. Og om de ikke skulle gøre det bedre, det har jeg svært ved at forestille mig, hvis jeg skal være ærlig. Der er noget politik mellem de forskellige regioner, og der er også ofte et ønske om at fastholde kunder, antal af certifikater, og dermed noget arbejde i sin egen region. Så derfor oplever vi, at de har svært ved at give slip på kunder og certifikater. Så jeg har ikke store forhåbninger til, at samarbejdet bliver bedre med DIX, men jeg synes, det er et rigtig vigtigt spørgsmål at få rejst, så det gør vi selvfølgelig. Så vil jeg sige til jer derude, at det er vigtigt, at I forholder jer til, og I får testet DIX-certifikater. Fordi i sidste ende, så er det jer som eksportør, der har ansvaret. Og vi har set fejl i certifikater. Enten noget, der mangler, eller felter, der ikke kan udfyldes rigtigt. Så der er altså bare noget, som bliver lagt i produktion, som ikke er gennemtestet. Og derfor så anbefaler vi helt klart, at når I kan se, at nogle af jeres certifikater begynder at nærme sig produktion, så får det testet, får det gået igennem, og undersøge, om I kan lave det, I laver i dag i DIX. Og så lige tilbage til det spørgsmål, vi fik tidligere. Hvad er det for nogle certifikater, der er med i de første bølger? Den her oversigt, som vi også viste tidligere, den har vi taget fra Fødevarestyrelsens hjemmeside. Og der er også et link her, og den bliver løbende opdateret, så klart anbefaling herfra, det er at gå ind og tage den derinde, for at være sikker på, at I har den seneste version. Hvis der er noget i tvivl om her, så er I også meget velkommen til at tage fat i os, så kan vi tage en dialog om det. Og vi ved måske ikke noget, men ja. Så har vi nogle flere spørgsmål. Ja, jeg er ikke sikker på, at jeg helt forstår, om det er et spørgsmål. Jeg har et fødevarecertifikat, som er afvist i Clearview, fordi jeg selv testede det i DIX. Hvordan kan du eventuelt uddybe? Eller så er det egentlig, det er måske meget konkret sag. Måske kan vi ikke lige sige, at vi kommer tilbage til dig på den. Ja. Og så lige tage den næste her og se, hvordan skal man forholde sig som fødevareeksportør. Jamen altså, man skal sådan, tage de store linjer. Som sagt, tjek den her oversigt. Hvornår og i hvilket omfang bliver berørt af DIX. Og igen, I er meget velkomne til at tage fat i os. Det praktiske her. Sørg for, at I får testet DIX-certifikaterne. Vi har som sagt set flere fejl. Jeg anbefaler også, at I kontakter jeres kunder og samarbejdspartnere i udlandet og forbereder dem på, at der er kommet et nyt system i Danmark, og dermed også, at certifikaterne får et nyt layout. Bare så der ikke kommer nogle overraskelser derude den første gang, de står med DIX-certifikatet og siger, hvad er det her for noget? Tjek dine processer. Det kan være, at selvom det er sådan overordnet set af det samme data, der skal hældes i certifikaterne, så kan det være, at der i specifikke tilfælde er nogle nye informationskrav, nogle nye datakrav, som måske får indflydelse på den måde, du arbejder på. Så lige pludselig er noget information, du ikke havde før, som du skal have nu. Så igen, det er vigtigt at få testet det her. Og så, som Camilla var inde på, nu har jeg godt nok skrevet NemID her, men der skal stå MitID, det beklager jeg, men få bestilt MitID, få logget på DIX, få lavet de her forberedelser, fordi
Det bliver nødvendigt. Uanset om vi bruger os, eller om vi bruger Dix, så skal vi have et MitID, og I skal ind og lære noget forberedelse inde på Dix. Igen, vi kan hjælpe jer at tage fat i os, hvis der er et eller andet, men få bestemt MitID og få testet de her ting. Yes. Og så er det måske også lige værd at tilføje, at nu står der til eventuelt kontakt til os. Det er altså en forudsætning, I tager kontakt til os, hvis I ønsker at gøre brug af Dix via Clearview. Fordi det er ikke bare en til en, der bliver åbnet op for det. Og vi erstatter ikke bare certifikatet, der ender med et Dix-certifikat. Det vil sige, at i det øjeblik, at Dix går i luften på det givende certifikat, så forsvinder det fra Clearview-platformen, som det er i dag. Medmindre I har været i dialog med os. Det vil sige, at I kan ikke længere bruge Clearview til udfyldelsen af certifikatet, uden at vi har været med i Norge. Nej, det er ikke. Det er godt lige at få det præciseret. Som sagt, har vi et modul, som kan kommunikere med Dix med et andet arbejde, også på vores side, inden det kører. Men så har man også en løsning, hvor man kan arbejde både med Dix og certifikatdatabase-certifikater, og vi har lige her mulighed for at håndtere de fysiske certifikater, som Fødevarestyrelsen ikke gør. Og på den måde, der kan vi hjælpe jer nemmere igennem den her overgang, hvor der er flere systemer, og der er certifikater, der skal håndteres på forskellige måder. Og så kan man sige, så er det væsentligt hurtigt arbejde i vores platform, 1 versus 15-20 minutter cirka, med forbehold. Og man kan sige, med alle vores erfaringer, der vil vi også sige, at det giver færre fejl, og det giver færre erstatninger, når man arbejder på den her måde, som vi gør, altså med at man overfører data fra consignment direkte inden fødevarecertifikatet, i stedet for at man, som vi har set i flere tilfælde, skal teste rigtig meget for at lave Dix-certifikat. Jeg kan lige se Sivonne, hun skriver igen. Ved du, jeg ringer til dig, Sivonne, lige når vi er færdige her. Okay. Og så lige nu til noget helt andet, en reklame for en begivenhed, vi har i Aarhus, der hedder Eksportdag, og den har vi den 16. maj, hvor vi blandt andet vil præsentere en case for Royal Unibrew, og vi regner med, at der kommer omkring 100 logistik- og eksportfolk, så hvis man med netværk og deler erfaring, så er det et godt sted at være. Vi kommer med noget mere information omkring det her, men jeg vil bare lige hejse flad og gøre opmærksom på, at det her det er noget, vi har i støbeskeen. Så hvis man arbejder med eksport og gerne vil netværke og dele erfaringer og se nogle cases og få lidt inspiration, så har vi den her dag den 16. maj. Og med 3 minutter tilbage, så er vi kommet til den sidste slide, og jeg tænker godt, vi kan nå at tage nogle spørgsmål, hvis der er flere derude. Jeg kan se, at antallet af deltagere begynder at droppe, så jeg tror, at vi er ved at være ved vejs ende. Så jeg vil gerne sige tak til dig, Lars, for at gøre det her sammen med os. Jeg vil også gerne sige tak til dig, Camilla, for at spille ind med alle dine viden og erfaring. Og tak til jer derude for alle de gode spørgsmål. Det var fedt at have noget pingpong, og det tror jeg også, at vi tager som et udtryk for, at det her det er et emne, der både er vigtigt og har jeres interesse. Og vi bliver selvfølgelig ved med at arbejde løbende med det her. Vi kommer nok også til at holde et webinar eller 2 i takt med, at det her det folder sig ud. Og så vil vi egentlig bare ønske jer en god dag derude, og tak for jeres deltagelse, og tak for jeres tid. Tak for nu. Selv tak.